Vi er i gang med det her. Man folder den sådan her. Lige så stille her, bare almindeligt. Og så når man kommer her til kanten, nu driller den lidt. Når man kommer her til kanten, lige ved den her papirstreng, lige her. Så folder du den ind sådan her. Og sådan så det bliver ligesom en lille bitte bætterampe. Den her. Så står der bare grin. Og så gør man den lige våd med munden. Giv mig lige et sekund. Godt, når jeg har gjort den våd. Og så skal du bare skrue på den her. Og så er den egentlig færdig, og så bare klar til at ryge. Og ja, sådan. Vi fik lavet den her cigaret. Og han har også lige en her. Men nogle gange så kan bare gøre den våde, i stedet for bare at rulle. Men det er bare sådan den ikke går op. Fordi når man ruller den bare sådan der, så går den op og sådan... Nej, ikke når du ruller den. Så går den ikke op. Men hvis du ikke ruller den, så kan den godt finde på at hoppe op. Ja. Men bare ligesom han har ikke lige fået gjort det, så den er poppet lidt op. Ja, nu sutter han lige på den. Og pæk. Men hvis de skal give nogle af de her cigaretter til andre venner, så skal I ikke sutte på dem. Så skal I nok gå hen og så tage og så døbe i det. Ja. Og så rulle. Fordi det vil nok, vennerne vil nok ikke have, det vil være så rart. Nej, jeg lige få deres spyt ind i munden. Ja. Hvis det var min kæreste, så ville hun være fucking ligeglad. Så lige hvis du siger med, så hej. What the good. Din kæreste, vi har været sammen i 2 år. Det er fandme flot, at børn. Det er ikke så langt. Hvor lang tid siden er det egentlig, at havde 2 års jubilæum? Det var 15. september. Vi blev kærester på hendes første. Hun fik 2 gaver. Et kys. Nej, hun fik en gavekurve med alt muligt legetøj i. Og hun fik mig. Hun blev ikke så glad med gaven, men Hvad for en ikke? det var hende, der spurgte, faktisk. Stakkels hende. Det var hende, der spurgte. Ja, præcis. Hvad laver du? Fuck this shit. Du laver dame. Nej, jeg laver porno. Det gør du. Hvad? Ej. Nå, men jeg prøver lige at... Hvad er det for helvede? Ja. Jeg findes ikke. Eller Jo, du gør